Jimmy, han skal følge Dennis. Oj. Det var ikke muligt, den der, men prøv lige at se på vågen. Jimmy, han er der. Sådan der. Flot kørt uden at lave et biluheld. Jamen, der er der en, der har taget hul på. Er der nogen, der vil have fodbad? I dækstumper. Hold kæft, der kommer vand ud af den der. Giv mig en hånd. Han lavede sgu en kiss the wall.